Vores giftstof er kloroform. Den kemiske formel lyder CH-Cl3. Og her kan vi så se, at hydrogen binder til carbon, og 3 gange klor binder til carbon også. Kloroform er et molekyle. Det kan vi se, da kloroform består af carbon, hydrogen og klor. Og der er ingen af de 3 grundstoffer, det er et metal, så ved vi altså, at det er et molekyle. Bindingstype. Det er en kovalent binding, og den er polær i det omfang, at Cl og C, altså klor og kulstof, er polær. Cl er minus, og C er plus. Og hydrogen og C, altså kul, de er upolære, men det bliver polære alt i alt. Så molekylet er polært. Ja, den overholder tæt-reglen. Det gør den, fordi at hydrogen gerne vil lave 1 binding, carbon vil gerne lave 4 bindinger, og klor vil gerne lave 1 binding. Kloroform lugter lidt af æter og har en smag, der er lidt sødme. Dødelig dosis LD50. LD50'en for kloroform på en rotte er lige med 695 mg per kilo. Og vi antager, at Jane hun vejer 55 kilo. Men så lige for at være sikker på, at hun dør, så tager vi 60. Og så siger vi 695 mg gange med 60 kilo. Og så har vi nemlig den dosis, der skal til for en dør. Og det giver altså 42 gram. Hvorfor er kloroform dødeligt? Midlet bedøver og sætter centralnervesystemet ud af drift. Dør man ikke, tager lever og nyrer skader. Får man en høj dosis, får man hjertestop og dør. Hvordan kan man arbejde med stoffet sikkert? P260. Indånd ikke. P281. Anvend påkrævede værnemidler. H302. Farlig ved indtagelse. H315. Forudsager hudirritationer. H351. Mistanke for at være kræftfremkaldende. H371 kan forårsage organskade, lever og nyreskade. Hvordan vil vi begå mordet? Vi har regnet ud, at vi skal bruge 41 gram for at slå ihjel. Og det har vi så divideret med massefylden for at få 27,5 ml. 27,5 ml delt med 10, det er så 2,75 centiliter. Vi vælger at opløse 3,33 centiliter kloroform i en specialøl. Vi vælger en specialøl, fordi den har en speciel og sød smag i forvejen.